Hvad fanden skal jeg trykke på? Den røde knap på kameraet. Ja, der er bagpå. Sådan der. Er du klar, Sebastian? Okay, jeg kører nu. Der var locks. Lock locks. Locky locky. Vi skal lave lidt content til Sebastians hvad det hedder, sociale medier. Så jeg har cykelhjelm på. Det er for tidligt at komme til skade. Ja. Der er lige lidt løs sengen der. Så jeg ved, hvordan er det at holde til? Jeg skal sætte mit sæde op. Det lyder som om det er sådan en semi-hård landing. Så prøv at se sådan her. Så jeg forestiller mig sådan, måske jeg lige skal tage det en gang. Vi skal sådan stå lidt tid sådan det her, bare sådan helt stille og roligt. Ja. Og så lige så kommer du bare fyrende ind over, så vi bliver nødt til lige at prøve igen. Kommer I i kratte? Ja. Det er dejligt. Kratlusker. Er I klar? Er du først? Jeg kan godt prøve. Bare en Ronin.